Når du skal montere din twinplate, er det bedst at placere alle de enkelte dele foran dig. Så får du et samlet overblik. Der skal være en twinplate, 2 bolte, 2 spændeskiver, 2 selvskærende skruer, 2 skiver til forstærkning under bilens bund, speciallim, primer til afrensning af bilens bund og svejsetråde til placering mellem twinplate og bilens bund. Bestem dig for placeringen i bilens bund. Undersøg derefter, om der er bremserør eller benzinrør under bilen, der vil kollidere med de 2 bolte, der skal monteres gennem twinplate og bilbunden, og derefter fastspændes med de 2 store metalskiver. De skal monteres op mod bilbunden, metal mod metal, så twinplate-pladen kan fastspændes med boltene. Der er forberedt huller i twinplate, så du skal blot bore gennem vognbunden. Det er vigtigt, at twinplate spænder over 2 tværvanger. Brug primeren til en effektiv afrensning af vognbunden, hvor twinplate skal placeres. Twinplate aftørres ligeledes med primer. Efter afrensning skal der gå minimum 10 minutter inden limning. Undgå at berøre den primede overflade. Der medfølger 1x600 ml speciallim til en twinplate og 2x600 ml til en dobbelt twinplate. Du må kun anvende den medfølgende lim. Det er den, der er anvendt ved test og godkendelse af twinplate. Lim skal bruges op og fordeles jævnt. Når limen er lagt, placeres de medfølgende afstandstråde på tværs af bilen oven i limen. Twinplate placeres nu over området med lim, og den trykkes på plads. Boltene sættes igennem hullerne. Sørg for, at metalskiven, spændeskiver og møtrækker monteres løst under vognbunden. De 2 selvskærende skruer skrues ned mod vognbunden, og den korrekte limfugetykkelse opnås. De bagerste bolte spændes herefter. Du kan dække kanterne af med en træplade, der udfræses, så den passer ind, og derefter kan du omhyggeligt montere vinyl eller tæppe, og dermed skabe en flot finish. Husk, det er det færdige resultat, der tæller. BG arbejder tæt sammen med markedets bedste leverandører af kvalitetsprodukter, og vi gør store anstrengelser for at tænke kvalitet og styrke ind i hver enkelt element.